Goddag og velkommen til... Hvad fanden hedder det? Jan tager imod en eller anden latterlig, åndssvag udfordring. Ja, der er en eller anden, der er kommet hjem til mig og gerne vil spille FIFA. Han vil gerne have bank. Altså, det er Oliver fra mig og min lillebror, kanalen, som gerne vil tabe i FIFA. Udfordrer mig. Lavede en meget fin video. Og en... Ja, så tog jeg imod den. Altså, så kan det ligesom... Skal du være Bayern? Jeg skal være Bayern. Fuck, man. Jeg elsker at spille med Bayern. Ja, du må lad være med at snakke. Du må ikke sige noget. Det er sådan, det skal være. Okay. Hush moment. Fuck. Og det er Christian, vi har i baggrunden. Han kan ikke spille FIFA, det er derfor, han sidder her. her. Til FIFA. Det skal lige sige, Jan han sidder her i underhylder. Det er meget ubehageligt. Ja, det gør jeg. Jamen, jeg gider ikke engang til bukser på. Det kan ikke svare sig, altså. Det kommer hurtigt overstået. Jeg tror, jeg tager Barcelona. Barcelona er dem, jeg har slået alle andre med. Er det? Ja. Okay. Så dem tager jeg. Eller nej, det er det faktisk. Det ved jeg ikke. Barcelona var dem, jeg spillede med til NPF. Jeg skal lige lave om på holdtaktikken. Jeg ved ikke, om du er sådan en, der gør det. Det ved jeg ikke, jeg plejer bare at spille. Jeg tager det pæneste mønster. Jeg skal have det hold, der har den flotteste dragt. Ja. Det er faktisk noget, jeg gør tit, når jeg spiller. Jeg starter en ny career mode hver anden dag, eller sådan noget. Ja. Fordi jeg gerne vil have et hold, der har en... Pænt rigtig. Jamen, jeg gider ikke at spille, hvis det er bare sådan en almindelig kedelig. Ja, det kan jeg huske, da jeg spillede FIFA, der valgte jeg også min karrierehold efter udseende på deres logo og deres dragt. Ja. Sådan. Var det det? Det var det. Cool. Kan du se, hvor mine de er oppe og dine de er nede? Nej. Du vælger Bayern, fordi de kører godt lige nu, eller hvad? Er det ikke kørt? Prøv at se, det er chip og det er lag. Kan du se det? Jeg kan godt se, der er det lag på. Ja, det bliver vildt. Nå, jeg håber, jeg vinder, fordi ellers så har hele den her, hvad skal man sige, hele den her udfordringsting, den bliver da fuldstændig undermineret, hvis jeg taber den første gang. Så må folk begynde at udfordre alle de andre YouTubere. Ja, så kan de udfordre jer. Det tør de jo ikke. Er du skiller? Med Götze. Prøv på at skille dig helt. Hvem er rød? Det er mig, der er Barcelona, Christian. Ja. Nu må du lige følge med, ikke? Ja, okay. Fuck. Jeg kan godt lide, at du laver tricks, selvom der ikke er nogen rundt om dig. Jamen, det forvirrer stadig, fordi så ved han ikke, hvor han skal løbe hen, jo. Ja, okay. Det blev trods alt til et hjørnespark og ikke et mål. Ja, det er rigtigt. Hvad? I Norge. Oliver, han er en skiller. Det gik eddermame hurtigt. Hold da kæft. Ja. Det var... Jeg ved ikke lige, hvor jeg skal reagere på. Jeg føler, jeg er... Skal man sige, det var en, det man kalder for en Jamendowski. Ja, det kan jeg godt sige. Lewandowski, han er virkelig god. Han er OP. Han er rigtig god. Jamen, så må jeg jo... Fuck, jeg har Xabi Alonso. Han kommer i hvert fald ikke til at følge med meget så mange. Nej, ikke rigtig nej. Det er en tyk dreng. Du er sådan en af dem der stopper sådan hurtigt, det kan jeg ikke lide. Det er godt, fortæller ham det nu. I will do that all the time. All the time, every time. Nå, men jeg er bagud 0-1. Det går hurtigt i... jeg har Suarez og alt muligt. Satte du den på defensiv allerede? Prøv at høre. Det. Hvis der er et eller andet med... Du cheeser den. Nej! Han kan lave en chelsea og parkere bussen. Ja. Det har jeg så ikke gjort. Det var det. Allerede nu er du alt for offensiv. Ja, det er ikke så godt. Vi har coach Christian her. Ja. Christian, han er jo kendt for at være den bedste af alle YouTubere til at spille FIFA. Nej, men det er han fordi, jeg er ligesom Ulrik Wilbæk i håndbold. Ligesom Ulrik. Jeg spillede mod Oscar fra... hans kanal hedder egentlig bare Oscar. Ja. Har du ikke Facebook det? Ja, det er og der i første halvleg, der var jeg foran 8-0. Hold kæft. Shit, mand. Ja. Det er meget. Hov. Det er ikke hårdt nok. Fuck. Lige min frem. Lige ja, men det var ikke det. Jeg kan så fortælle dig, at hvis du vil score, så er det ikke den bedste taktik.
Og At skyde ind i farven. Og skyde ind i favnen på målmanden. Hvad fanden er Ribéry stærkere end Suarez? Det ved jeg ikke. Lige nu var han i hvert fald. Hvad laver Suarez egentlig i forsvaret? Det ved jeg ikke. Har du sat ham dernede ved duel, eller hvad? Muligvis. Jeg har muligvis trykket på noget. Oh, fuck. Der kom den. Nej, for helvede. Jamen, det skal du også lade. Altså, i det mindste er det en meget lige kamp i forhold til de andre, kan vi så sige. Jeg tror, Lad os nu se. Ja. Suarez han er et forsvar for ligesom at skræmme folk med sine tænder. Det tror jeg, det er rigtigt. Han har sådan en blå... jeg skulle lige sige hat. Men det er det ikke. Blå hat på. Kan du ikke spille fodbold i stedet for? For helvede, Götze, han er fandme en lille slap pik. Ja, det er pisse irriterende. Wow, en lille slap pik frem. Vi har børn, der ser det her. Oliver, kommer du og siger lille slap pik på kanalen? Hvad er det for noget, mand? Götze er vel ikke så gammel. Hvor gammel er Götze? For 21 20 eller sådan noget. 21, 22 eller sådan noget. Så også det var fuck. Fuck. Det var han scorede i finalen. Holy fuck. Ja. Den mand, han får så meget. Har I set hans kæreste? Hun er sindssygt lækker. Men er det ikke sådan en ting, at alle som fodbold... Jo, har du set Schweinsteigers kæreste? Altså, har du set Schweinsteiger? Ja. Schweinsteiger, han er det tætteste, man kommer på et Übermensch, udover Manuel Neuer. Ja. Manuel Neuer er det perfekte menneske. Det er nærmest... Han er høj, flot, arisk. Flot, mand. Jeg har jo sådan en teori om, at de lavede... først så lavede de Oliver Kahn i et eller andet laboratorie i Tyskland. Så tabte jeg den gulvet. Ja. Nej, og så tænkte jeg, okay, det er cool nok. Han er ret vild målmand, Oliver Kahn. Og så tænkte jeg, vi kan godt lave ham endnu vildere. Og pænere. Og så version 2.0, det var Manuel Neuer. Ja, det kan du da godt ret i. Det tror jeg. Hvorfor er det ikke Chris Bakker? Ja, det er bare alle, der har bolden. Det er nice. Han er skadet i virkeligheden. Det er lidt ærgerligt. Hvem siger du? Alaba. Nå. Se, hvis det er der Bentner, der havde hovedstød, det er jo ikke, så er det skruet. Øj, så lige det med hovedet. Ufrivilligt. Det er den med hovedet. Det var så ikke ham, der spillede til den bil. Ui. Er det straffe? Og halvleg. Shit, hvad jeg tænkte, hvorfor? Straffe på det der. Straffe. Du vil ikke lave noget om i halvlejen, eller? Nej. Okay, fint. Laver du ting om her? Medmindre du spiller career mode. Hvad? Career mode. Udskiftninger, det er en by i Rusland. Kør indtil I brækker jer. Det er sådan, jeg kører efter. Det kan lige, at McNaughty, du giver lov til at tage en breather en gang. Ja, det er det. Ja, mere bære ryg på, som du siger. Der står, han vejer 88 kilo. Ja, det tror jeg ikke på. Nej, det er en vilde animationer, de har lavet så. Ja. Det var ren muskler. Ja, det er... Jeg tror faktisk, han tabte sig lidt. Det er rent sovs og kartofler. Ja, det er 100% hotdogs. Spændingen stiger her. Ja. Ej, det er Med Messi. suspense. Er Messi så god? Messi med hovedet? Ikke med hovedet, nej. Ja. Manden er en dværg. De gav ham... Manden er en dværg. Manden er en dværg. Men de gav ham væksthormoner og sådan noget. Da han kom til Barcelona. Ja, han var så lille. Vi blev sgu nødt til at strække ham der. Det kan jeg simpelthen ikke... det var stadig min. Altså, det er jo bare det skyde på. Sådan plejer det jo at være. Er det sådan reglerne er? Ja, Hold da kæft. Det var Götze. Bravo! Ej, skyd på hovedet. Oh my god! Fuck! Hvorfor? Det er en tysker. Det er fordi, han er tysker. Var det ikke dem, der vandt 8-1 over... Jo, det er en lille detalje. Var det ikke 7-1? 7-1? Og 7-1. Ja, Ja, 7-1. Ja, det var ikke 8-1. Det havde været for Var meget. det ikke Thiago Silva, de ikke havde på holdet? Ja.
Det var derfor, de tabte. Ja, det var Thiago Silva, fordi han sad på bænken. Ja. Det var derfor. Ja, og De havde overhovedet ikke... mig, han havde du brækket ryggen. De havde overhovedet ikke... De havde ikke lige Dante fra Bayern München. Han er lort. Det er derfor. Altså, han er ikke lort. Lort. Dante han er sindssyg. Lort. Altså, det er fint alt det der. Gule kort. Og de kort, Ja. Rafinha. Rafinha. Han er så det eneste svage punkt, jeg holder. Men han er stadig ok. Eneste svage punkt. Ja. Ja, måske i FIFA. Ja, altså i virkeligheden, der er han måske lidt bedre. Du har jo taget det bedste hold i FIFA, faktisk. Det er jo også min. Folk vil mene, det er Real Madrid. Jeg er meget ude. Ikke lige nu. Nej! Lewandowski skadet! Nej, jeg tror det var min spiller, faktisk. Det finder vi ud af nu. Nej, det var Lewandowski. Lewandowski! Jamen, hvad er der 20 minutter tilbage eller sådan noget? Møller. Han skal på hospitalet. Hvorfor er Møller højre midt? Hvorfor har du ikke Müller på banen? Fordi at... Fucking goal machine. Müller kommer ind, ja. Nu står han højre midt, men han er angriber også. Jeg har da lige spillet mig uden Doom her. Du har da også en skade, havde du ikke? Nej, det var ikke glemt. Ved at foreslå, at du skulle have Müller på banen. Ja. Jeg fik lige ødelagt det her. Shit is about to go down now. Ja, nu bliver det hæftigt. Nu er det lidt, for jeg er ikke så god med Müller. Det er lækker. Jeg kaster den lige ud i farven på dig. Tak. Skal du have? Det er meget. Fuck. Suarez. Selvmål! Christian, han caller det lidt for tidligt, vil jeg sige. The action. Jeg tror, den går i forlænget spilletid, den her. Er det første gang? Hvad? Er det første gang? Eller er det sket før? Nej, jeg havde en til NL-party sidste år. Eller ikke sidste år, det var tidligere i år. Havde jeg en kamp mod en, der hedder Lukas Nielsen, en YouTuber. Som også laver FIFA og sådan noget. Hvor jeg efter 3 minutter trak et rødt kort. Og så skulle spille med 10 mand resten af kampen. Og den ender i overtid. Selvfølgelig med, at jeg vinder. På et hovedstødsmål. Hvor spiller du med? Jeg tror, jeg spiller med Roma. Roma? Ja. Hvem var det? Nej, jeg tror han var Real Madrid eller sådan noget. Jamen det er det, altså jeg spiller fodbold, jeg spiller ikke Müllers højre ben. Bravos hænder. Punktum. Du skal ikke score i sådan det sidste minut. Det ville være irriterende. Oh my god. Altså, det var allerede 4 minutter til, ikke? Det var da... Det var dog, så jeg skulle ud af banen med ambulance. Ja, det var det. Wiu. Lewandowski. Det kunne være fedt, hvis de lavede sådan animationer med. Wiu. Ja, det kommer de også til at gøre på et tidspunkt. Det kommer. Så skulle de lave sådan, at de også skulle fejle og vælte. Vi skal i forlænget spilletid. Oliver og jeg. Ja. Det går ud fra, at vi bare sagt klassisk. Skal vi ikke det? Jo. Kan være, den ender i noget straffespark, så løg. Hvor er det irriterende. Kick off. Oh my god, Müller for helvede! Det var Jans... Bravo. Ja. Bravo. Det er alt for tæt på. Bravo. Det må virkelig være surt for ham, at det første gang, han conceder sin mål i La Liga, det er lige mod Real Madrid. Og så 3 styks. Det må fandme være surt. Sådan er det jo. Sådan er det bedst. Han har bare stået klasse hele... That's football for you. I alle de andre kampe. Så var der ikke noget Pellier til ham efter den kamp. Ja, det er der ikke. Pellier svin. Pellier kloven. Hvad fanden var det? Så jeg knapper fast, eller hvad? Jeg trykker på noget forkert. Skulle jeg lige tjekke. Feel the tension. Ja. Det er overtid, eller det er ekstra tid jo. Ja. Jeg har forfældet det går ud i straffespark. Ja. Det ville være noget tis. Ja. Det ville være en ærgerlig måde at slutte det på, synes jeg. Virkelig Götze. Hvor skyder du også derfra, mand? Ja, det er optimistisk.
What? Ja. What? Jeg bliver total Manden falder over sig selv, mand. høvlet Men ned. ham dværgen igen. Messi. Jeg synes, du skal gå ud af lokal, Christian. Wow. No. Hvad fanden No. laver du? Hvad fanden laver du? Nej. Nej, hvad laver jeg? Hvad fanden laver du? Hvad laver jeg? Hvorfor skal det ske på den her måde? Det kan godt være, at Neuer er sygt god med fødderne. Hvorfor løber jeg ud? Hvorfor skrider han ikke hårdt? Og god til at gå ud. Kan vi lige lægge mærke til rutinen i, jeg høvler ikke bare til den første gang. Nej. Jeg spiller den lige først. Jeg spiller den. Kæft for det, altså. Kom så. Det er herr Pande og herr Pande og hår. Rakitic, der scorede det mål der. Der blev stille lige pludselig. Første halvleg er overtid og slut. Nej. Oliver begår en frygtelig fejl. Og gør det nemmere for mig at ydmyge ham, end jeg egentlig havde regnet med. Sig noget, Oliver. Du er på tv. Ja. Jeg er bagud. Jeg prøver at koncentrere mig lige nu. lige nu. Du i allerhøjeste grad. Ja. Det har været Ultimate Team, så har de slået en eller anden ihjel nu. Kom nu, godt så. Kom med. Christian, hold nu kæft. Helvede. Christian, du har ikke nogen rettigheder til at sige noget. Ikke nu, Christian! Du ved. Jeg vil sige, at du spiller godt, Tak. faktisk. Selvfølgelig ikke godt nok. Men Det var den anden side, der sagde. ups. Nej, slutter den. det var Der slutter den. helvede. Det er Messi. Tak, Christian. Det er en skidt fag, Altså, jeg er ked af, at det er Bayern, det skal gå ud over. Og så lige ekstra tid. Ja. Du kan stadig nå det. Ikke dårligt. Du får det man kalder for et trøstemål. Og så scorer jeg ikke engang. Fine ting. man. Fine ting ellers. Ja, Messi er ikke så stærk med hovedet. In the head game. Det er godt. Det er flot. Ja, det er over. Fuck, man. Du kan stadig nå det. Du kan stadig nå det. Kig på tiden. Du kan stadig nå det. Jeg siger bare, at du kan. Sådan en all-out attack, kom så. Du kan stadig nå det. Nej. Du kan nå det nu. Du kan stadig nå det. Du kan godt nå det, Oliver. Oliver, du kan godt nå det nu. Oliver, du kan stadig nå det. Hvorfor smed jeg det? Det kan jeg ikke, det var... Kampen den er slut nu. Jeg synes, du skal straffe, når jeg... Og Prøv lige prøv at se på de stats. Men det er jo ja, ligegyldigt. men se statsene, se stillingen. Oliver. Hvorfor gjorde jeg det her med noget? Jeg ved ikke, hvad det er, du laver, Oliver. Christian? Ja, Ja. det kan jeg ikke, straffes. Hvad mener du med statsene? Altså, Det var skud. hvad? Ja, du har 11 skud. Og 9 frem. Ja. Men det var ikke noget, vi gik ind. Nej, Fuldstændig ligegyldigt. Jeg har boldbesiddelsen. Jeg har ikke lige så mange taklinger. Lige nu der er jeg bare glad for, at jeg ikke bliver raped. Det er sådan... Ja, jeg tror, der er mange hverdag, Altså, som er glade for. Du Hvor meget er du slog Armin? Det var 5-1. Jeg vil sige, at du er absolut ikke den dårligste, jeg har spillet mod. Jeg synes, det var flot. Men der er jo stadig noget, der lige skal overstås. Ja, jo. Jeg skal sige, det er det bedste. Du skal sige, at du er dårlig, og at jeg er bedre. Skal du sige nu. Og du må gerne kigge ind i kameraet. Jeg er dårlig, og Jan er den bedste. Og igen, han har rigtig lækker skæg. Nå, så kan der en, der går hjem. Sådan er det. Man kan hurtigt komme galt afsted i sådan en situation her. Det er doping, ikke? Det var sådan, det så ud. I will be back. Ja. I will be back. I skal være velkommen til, før I udfordrer mig derude i YouTube-land, så skal I være velkommen til at gå ind på kanalen mig og min lillebror og sende Oliver en udfordring også. Tænker jeg, så kan I lige varme op.
Det er det, så kan I lige komme ovenpå, lige vinde over Oliver, og så spille mod mig. Altså, det er sådan, det fungerer. Ikke? Selvfølgelig. Oliver er forreste mand i forsvaret, for at komme til Jan, som er målmand. Det er... jeg vil sige, du smider den også væk, Oliver. Det gør Jeg smed den ikke bare væk. Altså, ja. Men det handler om at lige have overskud, fokus og sådan noget. Jeg havde bare regnet med noget, at han ikke ville skyde den lige ud til en af dine spillere. Og jeg skød virkelig hårdt. Ja. Excuses. Det var alt for den her omgang, hvad skal man kalde det? Jan smadrer nogen. Du smadrer mig! Jeg kan mærke, det går virkelig Oliver på. Men nej, hvis I har lyst til at spille FIFA mod mig og komme hjem til mig og spille det inde på kontoret her, så lav en super fed udfordringsvideo, og så kigger jeg på den, og så kan det være, at jeg tager imod den, og I får lov til at komme her. Og muligvis være den, der har slået mig i FIFA. Jeg er stadig ubesejret. Sådan tror jeg, det bliver lidt endnu. Så det var alt for den her gang fra Spilministeriet med Jan og mig om Lilleborg med Oliver og Christian. Og indtil næste gang, så pas rigtig godt på jer selv og hinanden, og så ses vi. Bye bye. Tak.